Ja, det der sker nu, det er, at vi har fået lidt problemer her, fordi at vores første marker Broken 15 er ikke dukket op i dag, og det er vores anden marker Extreme heller ikke. Broken 15, man, det var kraftedeme på tiden. What's up, man? Ja, hvad så? Er du fresh på at tage ned til The Golden City Day? Jamen, jeg er helt klar på det, og vi skal bare lave Race to the Master. Fuck, det er nøjere. Det der er vigtigt, når man er ude at dyrke rigtig god parkour, det er, at man spiser rigtigt. Og for at spise rigtigt, så er vi i dag taget på Fowal Hill, hvor man kan få alle de gode ting, man skal have for at være en god parkour. Du kan se for eksempel her, der er hotdog-pølse, der er ristepølse, frankfurter med medister, hotdog, ristet hotdog, ja, der er det hele. Jamen, en rigtig parkourmand spiser ikke kniv og gaffel. Jamen, det der skete her, det var, at Rasmus han væltede Rasmus. Det var ikke særlig godt, det var ikke. Fordi jeg kunne sagtens have slået ham, selvom han ikke væltede. Men jeg kan bare sige, shuffle to the mountain. Crashed. Fuck, han